Godmorgen, første F. Mig og Jens, vi har valgt linjens ligning. Og de faglige mål, som indgår, det er at kunne anvende relevante matematiske hjælpemidler, herunder CAS-værktøjer, matematikprogrammer til visualiseringer og undersøgelser, der understøtter begrebsudvikling samt dokumentation. Endvidere kunne benytte IT til beregninger og undersøgelser af udtryk, der ligger i direkte forlængelse af det i punkt 2.2. Det andet faglige mål, det er at kunne veksle mellem matematiske begrebs forskellige repræsentationer. Til linjens ligning indgår der kernestof. Det er analytisk planingemati, herunder benyttelse af enkle analytiske beregningsmetoder. Linjens ligning, formen for denne halve linje, er y lige med x, nej ax plus b. Lad os tage et eksempel. Y er lige med 2x plus 1. A som er hældningen for linjen, og b som er skæring i y-aksen. Y og x er de to ubekendte, og de to tal, man gerne vil finde, hvis vi tager vores eksempel. Du starter med at sætte x ind på ligning. Lad os sige, at x er 2. Så hedder ligningen 2 gange 2 plus 1, og 1 er altså skæring i y-aksen. 2 gange 2, altså 4, er hældningen, så det er bare at sætte det ind på grafen. Som I kan se på det røde punkt, skærer den i 0,1, altså 1 på y-aksen. Og det blå punkt er altså hældningen, eller stigningen, som ligger i 1,5. Så hvis man går et skridt ud, får man altså 4 op. Så hældningen er 4. Opgave til linjens ligning. Vi har valgt at lave opgave 210, som står i bogen under linjens ligninger. Siderne i en firkant er givet ved følgende ligninger. Siden AB y plus 2 gange x er lige med 0. Siden b, c, x plus 5 lige med 0. Siden c, d, 0 lige med 4 plus y. Og siden a, d, 4 gange x minus y er lige med 0. Opgaverne lyder som følgende. Du skal indtegne linjerne i et koordinatsystem, og der har vi så valgt at indtegne linjerne i GeoGebra. Simpelt og hurtigt. Meget nemt. Det du gør, det er, at du plotter ligningerne ind, og så laver den linjerne for dig. Linjer med 4 skæringspunkter. Opgave B. Du skal bestemme koordinaterne til punkt A, B, C og D. Der er vi så valgt at bruge skæringsværktøj, så vi altså kan få skæringspunkterne på hver linje, der vil de rammer hinanden. Koordinaterne lyder som følgende. A, minus 5, 10, B 0,0, C minus 1, minus 4 og D minus 5, minus 4. Opgave C. Du skal bestemme størrelsen af vinklerne A, B, C. Så er der en ny figur. Som I kan se, så har vi valgt at bruge et værktøj, som gør, at vi får vinklerne på hver af hjørnerne. Og vinklerne lyder som følgende. A 26,56 grader, B 139,4 grader, C 104,04 grader, D er selvfølgelig 90 grader, fordi det er en ret vinkel. Den sidste opgave lyder på, du skal bestemme firkantens areal. Da vores firkant er en uregelmæssig firkant, har vi været nødt til at lave to trekanter, regne trekanter, og ellers selvfølgelig lægge dem sammen til sidst. Hvis vi starter med den firkant, vi siger en halv gange 4, som er højden, gange 14, som er grundlinjen, og altså arealet for trekanten, giver 28. Så arealet for den første firkant er 28. Så har vi den lille trekant, så siger vi 2,56. Nej, vi siger en halv gange 2,56, som er højden,
gange grundlinjen, som er 14,56. Og det giver altså 14,9 som arealet på den lille firkant. Efter arealer sammen, 28 plus 14,9, hvilket giver 42,9, som altså er et endeligt areal for vores firkant.